slutspurt. Ja. Der kom en Opel Kadett. Ja. Så siger jeg, hvor skal grisene være? De skulle være inde på bagsæden. Ja. Så siger jeg, der kan ikke være to grise der. Der sidder konen jo nær. Der er en, to eller tre søger, det kan jo være lige meget. Det kan være sådan. Ja. Ja. Sikkert. Du må godt lægge munden op på tæt. Der var ikke første tykke mennesker i gang, jeg kan se. Det var ikke... Jo, altså ved du hvad, det er jo det sjove ved det hele andet, fordi vi har faktisk en rask kraft, ham der ellers også danser. Ja, det var okay. Så kunne man spænde den fast på det, og have sådan en kæl ned på fjerde sal. Islands hesteklubben Faxi, som holder til Holbæk og omegn. Og det er jo unge og... Vi praler af, hvor mange farver der er. Men indtil nu, så kan I jo se et bredt udsnit af farver og former. Og det gælder heste og rytter. Vi deler hestene op i to forskellige kategorier. Der er nogen, der er rigtig gode til tølt. Masser af tølt, og de kan også skridt, trav og galop. Og så har vi nogen, som kan skridt, trav og galop. Og som så også har flyvende pas. Flyvende pas er jo den femte gangart, og det er en vedløbsgangart. Og det vil sige, det er ikke bare lige noget, alle og enhver kan, og det er ikke en gangart, man bruger i hverdagen. Men det gør ikke noget, den er der, og mange af hestene har det. Det, I skal kigge på her, når I nu ser 21 islandske heste tølte, det er jo, at de flytter benene på en meget bekvem måde. De flytter et ben ad gangen, og det betyder, at rytteren sidder stille. Det, som man snakker om med Sleipnir, den otbenede hest, vi kan jo alle sammen forstå, hvor det kommer fra. Det er jo, fordi islandske heste er villige.